installeres IT-udstyr verden over af forskellige årsager. Nye behov, udløber garanti, tilpasning af virksomheden eller andet. Størstedelen af udstyret fungerer upåklageligt og kan fortsat gøre gavn. Nordic Computer er blandt Danmarks ældste og førende IT-virksomheder med speciale i nyt og brugt server- og storageudstyr. Daglig kontakt med vores globale netværk af forhandlere gør os i stand til hurtigt at fremskaffe det ønskede hardware. Via adgang til spare parts verden over tilbyder Nordic Computer skræddersyede serviceaftaler på de nuværende IT-løsninger som udstyr, som er end of life. Går du med tanker om at udskifte dit nuværende hardware? Vi tilbyder tilbagekøb dit overskydende udstyr. Det giver luft i budgettet til nye investeringer. Når du forlænger levetiden af dit IT-udstyr, reducerer du samtidig den miljømæssige belastning i form af mindre produktion, indpakning og transport af nyt udstyr. Det er blot nogle af grundene til, at vi har været i branchen siden 1979.